alle kan trykke på knappen, knapt så mange kan fange motivet. Vi har i mere end 20 år løst fotoopgaver for erhvervslivet på det meste af Sjælland. Vi færdes hjemmevandt mellem kongelige og ministre, såvel som på en støvet byggeplads, mellem store industrimaskiner, på et gyngende skibsdæk, eller højt hævet i en kranlift eller helikopter. Vi udfører professionelle billeder til f.eks. præsentation, reklame, websites, dokumentation, portræt, gruppebilleder, magasiner, årsberetninger og meget mere. Gennem brug af moderne kreativ fotografi bruger vi billedet til at visualisere det ønskede budskab. Det nytter ikke noget, at din virksomhed gerne vil sælge verdens bedste produkt, hvis billederne i markedsføringen ikke understreger budskabet. Sagt med andre ord, professionelle billeder får din virksomhed til at fremstå professionelt, og det tiltrækker kunder. Der bruges betydelige summer i danske virksomheder på at skabe et brand, der skrives sidevis af designmanualer med beskrivelser af alle forhold, der vedrører virksomhedens relation til omverdenen. Den præcise farve på logoet, hvordan man skriver breve osv. Efterhånden som kommunikation i stigende grad sker via virksomhedens website, får flere og flere virksomheder øjnene op for vigtigheden af denne nye kommunikationsplatform. Det er ikke længere nok at have det bedste produkt eller være den bedste virksomhed inden for sit område. Man skal formå at kommunikere dette via sit website. Udviklingen fra trykte brochurer til kommunikation på smartphones og iPads er ikke bare et spørgsmål om et skifte i platform. Det er også et skifte i tempo. Alting går meget hurtigere. Og hvis din virksomhed skal fange modtageren, er der ikke tid til mange ord, men flotte billeder. Et billede siger mere end 1000 ord, vil i endnu højere grad være nøglen til succes i kommunikation. Når du kun har få sekunder, før modtageren er på vej videre til den næste side, er den bedste måde måske et billede for at fange og fastholde modtagerens interesse. Fotograf Jens Nielsen, fordi et billede ikke bare er et billede.